Yes. Godt så. Indbydelse, sommerfest. Yes. Vi skal have noget i gang. Det skal vi. Og som vi snakker om, det her papir duer ikke rigtigt. Det er for kedeligt. Det er for old school. Det var sidste år. Ja. Vi skal have noget af det nye, noget anderledes. Ja, papir, det var hvis Agenda havde arrangeret, ikke? Ja, det duer ikke. Nej. Prøv at høre, vi skal have nogle digitale medier. Vi skal have noget. Hvad er det de unge vil have? Noget musik? Ja. Er det musik? Ja. Prøv at, jeg har et par... Vokal, ikke? Ja, men prøv at jeg har nogle LP'er med. Lad os prøve at tage den her først. Jeg har en idé. Nu vil jeg lige åbne. Lad os lige prøve at køre starten. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Jesus was. Hvad siger I til den? Kan det ikke holde meget godt? Eller hvad? Prøv nu en gang. Prøv at høre en gang her. Vi er klar. Sommerfest. Ja, så skal I komme med. Ja, så skal I ligesom... Jeg har set filmen. Kom nu. Tænk... okay. Er I klar? I følger op. Sommerfest. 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 Hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Ja, hvad skal vi i år? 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 Skabe glæde og fest. Sommerfest. Hvad siger I? En gang til? Ja, det er meget godt. Okay, så prøv den her gang. Tag benet med. Okay. Sommerfest. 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 Hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Ja, hvad skal vi i år? Hvad skal vi i år? Ja, hvad skal vi i år? Hvad skal vi i år? Skabe glæde og fest. Sommerfest. Ja. Ja, det må sgu da skabe, var den ikke? Jeg er lidt i tvivl, det må nok sige. Okay. Jeg vil gerne bakke David op. Hvad siger vi? Hvad er problemet? Den er sådan ikke, er den ikke fresh nok, eller hvad? Nej. Okay, måske lidt gammeldags. Ja, det okay. Der må ikke rigtig et budskab, vel? Der er for lidt i det, ikke? Ja, er det rent ikke? Altså, hvad skal vi? Ja, okay. Folk fanger det siger jo ikke så meget i virkeligheden. Nej, det siger jo i virkeligheden ikke så meget. Okay. Prøv at høre, jeg har en anden LP her fra ja, det er en god årgang. Det var dengang, jeg faktisk selv havde hår på hovedet. Nej, det er ikke en 78, bare roligt. Det er en LP. Kan I huske Oasis? Oasis. Ja. Prøv at høre. Nej. Ja, det er også, men nej, prøv lige at høre en gang. Den kommer her. Prøv at høre. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. Okay, hvad siger I til den? Det er sgu meget fedt. Ja, den kunne godt gå. Den var stor engang. Ja, den var også sikkert. Men skal vi give den en chance? Kender I teksten? Ja. Okay, vi kører. Fredag den 5. juni, sommerfest hos OMG. Kom nu, vi skal til fest med Agenda, OMD og PhD. Vi har planlagt en masse show hele dagen lang, så meld nu til. Ja, den er god nok. Det kører. Vær klar, når klokken den bliver 2 foran Agenda, OMD og PhD. Du tror måske du har prøvet det hele før, men i år sker der noget nyt. Vi synes, at fællesskabet skal styrkes i OMG med fest og sang. Den er god nok. Og du kan godt tage festtøj på med det samme, for vi skal ikke ud og være klamme. Der er mange ting om dagen, vi gerne ville sige, men det er en surprise. For det er sommerfest, hvor alle er med som special guest. For OMG er Festguidens ABC. Sådan. Det var fandme i år. Det holder det der. Totalt. Der var alle info. Det var okay.
Jamen, er det ikke... Så er den i kassen? Yes. Det er sgu Kanon. Tak for indsatsen. Ja, selv tak. God fest. Vi I ses. lige måde. Hej.